Er det fint? Er vi på? Så optager vi. Han er vi for noget pis, altså. Der skal siges, værsgo. Værsgo. Så byder vi velkommen her til en dejlig turnébus, hvor vi endnu en gang er ude med så dejlige kunstnere som kongelige skuespillere til Hofmeier, Morten Thunbo, Martin Nielsen, Ole Ernst og er vi i gang? Nå. Ja, så står vi her på parkeringspladsen i... Nej, hvad ser jeg? Det er jo kongelige skuespiller Ole Ernst. Ham de husker fra flere succeser, som Jeppe på bjerget, Olsenbanden, Matador. Nå nej, den var han ikke med i. Men i hvert fald, her har vi ham altså, hele Danmarks Ole. Hele Danmarks Ole Fischer Ernst. Og Ole Ernst, hvordan er det så at være... Det gjorde du ikke. Det gjorde du ikke. Hvad siger de? Hvad mener du? De er på, herr Ernst. Hvem er de egentlig? Kom. Det fede svin. Så står vi her på Bavnehøj i den store turnéfilm, hvor vi i øjeblik... Nej, hvad siger jeg? Er det ikke kongelige skuespiller, Ole Ernst? Hallo. Vi kan godt lige at tale med det. Det er fra jeg har kameraet. Vi vil godt stille et par spørgsmål. Hvordan er det at være ude med sådan en bus? Er rædselsfuldt? Sådan taler altså en kongelig Sindssyge skuespiller. Tænk, de er jo billedet. Der er sjovt modbydelige. Hvad er det for noget? Altså, det er altså kongelige skuespiller fra Jeppe på bjerget, Olsenbanden og... Bare læg. Må jeg røre ved det? Nej, må jeg røre ved det? Må jeg røre? Ja, men så siger vi tak herfra. Ja, så står vi altså her igen på benzinstationen i Bavnehøj, og det er med en stor fornøjelse. Hvad satan? Ja, det er ikke skuespilleren Ole Ernst, den kongelige skuespiller. Goddag, Ole Ernst, og så er de her igen. Goddag, de fede svin. Jeg siger, de fede svin. De forfølger mig fra benzintank til jamen altså, vi vil jo gerne høre noget om, hvordan turnéen går. Altså, hvad fanden er det for noget pis, altså? Kan man ikke engang stoppe på en benzintank og få en marcipanbrød, uden at de skal... Tag pikken frem, tag pikken frem. Vi vil se deres kongelige pik nu. Det kan de ikke tåle. De kan ikke tåle det. Ja. Hvad så, Ole? Jeg er stum af betagelse. Hvor er vi henne nu, Ole? Jeg er på en amatørturné. En amatørturné. En sjovfuld amatørturné. Med dette menneske, som står her ved siden af mig, som kun taler om pik og kusse. Og ikke som helst, og ikke interesserer sig for kunst overhovedet. Har han været på et museum? Overhovedet. Han har aldrig været på et museum. Han har aldrig været på et museum. Hvad er det for noget pis, altså? Hvordan kan de stå og tale på den her måde, Ole? Fordi de er så ukulturelt. Jeg elsker dem. Jeg elsker dem. Tag hånden væk på din pik. Jeg elsker dig. Nå, er vi på? Nå, for helvede. Kom så. Hvad? Hvad? Er vi på? Nå, du skal jo sige værskud, ikke? Ja, så byder vi velkommen her til Bornholm, hvor det er mig en glæde endnu en gang at have fundet kongelig skuespiller Ole Ernst. Og Ole, hvordan? Det er jo ikke Ole. Pis, altså. Det vil vi da skide på os, der har lædermøbler. Op i fissen af tobakken. Op i fissen af møblerne. 4.000 kroner i biler for 2 stykker lædermøbler. Det er gas. Take 2. Er vi i gang? Nå, ja, så står vi her i garderoben på Bornholm, nærmere betegnet Rønneteater. Gå lige væk. Hvad det er nu, Ole Ernst? Den gode, gamle Ole Ernst. Denne her gang, der sliver de her. Han boller mig i røven.
Det er fra Danmarks Radio. Jamen, jeg laver. Det er fra Danmarks Radio. Jeg laver. Er det skuespiller, nogen Ernst? Det er Danmarks Radio, her, Ernst. Jeg onanerer, og jeg laver. Hvad er det for et sprog? Altså, hvad er det for noget pis, altså? Se, så kom ud her, så vi kan tale med dem. Kongelig skuespiller Ole Jørgensen, mine damer her. Og så kom... Nej, ikke igen! Han boller mig i